Der er 5 faser inden for livsvæksten af bakterier. De 5 faser har vi skrevet her, og hernede kan vi se en deling af bakterier. Den første fase, den hedder lagringsfasen. Under gunstige forhold, der kan en bakterie dele sig, og det tager mellem 2 og 3 timer. Der sker en voldsom vækst, fordi at bakterien samler næring og energi til den efterfølgende deling. Den næste fase, den hedder logaritmefasen. Her deler bakterien sig regelmæssigt, og tiden fra, at en bakterie bliver dannet, kaldes for generationsfasen. Og den patogene bakterie, den er cirka 20 minutter om at dele sig. Så har vi stationærfasen. Her aftager bakteriens vækst efterhånden, eftersom der ophobes affaldsstoffer. Der går lige så mange bakterier til grunde, som der deles. Antallet bliver stationær, og fasen den varer mellem 12 og 24 timer. Så har vi det, der hedder nedgangsfasen. De fleste bakterier dør, fordi der simpelthen er mangel på næring og alt for mange affaldsstoffer. Og pH-værdien stiger, og det forringer simpelthen bakteriens levevilkår. Antallet af bakterier falder lige så hurtigt, som den er steget under logaritmefasen. Så har vi den sidste, som hedder hvilefasen. Bakterierne hernede er faktisk forberedte, og selv under dårlige forhold er der nogle af de her bakterier, der kan overleve. Nogle af dem tørrer ind og danner en form for sporer. Det vil sige, at nogle der er rigtig dårlige forhold, men de kan ligge og hvile her i lang tid. Når der så kommer nogle gunstige, altså nogle gode forhold igen, så starter bakterien forfra med processen, og det hele kører faktisk i ring. Og der kan man jo sige her, der er der jo ikke en antibiotika eller noget som helst. Der er der simpelthen, det er hvordan en bakterie lever uden og dør, uden at den har fået nogen form for hjælpemidler udefra. Tak.